Herlufsholm Kostskole er der mange strenge regler, når det kommer til deres tøj. De skal gå med uniformer i skoletiden, og deres fritidstøj er også begrænset. Det er tit blevet debatteret i medierne om, hvorvidt deres uniformer hæmmer deres evne til at udtrykke dem selv via deres stil. Så jeg er på vej ned til kostskolen for at snakke med 2 elever om, hvad de synes om uniformer. Når det kommer til deres uniformer, at det får dem til at føle sig sådan virkelig specielle præfekser. Jeg forstår ikke, hvad de er. Jeg forstår ikke deres job. For mig så er der ikke nogen, der skal bestemme over, hvad jeg skal gøre, eller hvad jeg skal sige, eller hvad jeg skal tage på. Især ikke, hvad jeg skal tage på. Det er op til mig. Jeg udtrykker min stil. Eller mit mood. Jeg er nu på vej til Herlufsholm for at snakke med 2 kostskoleelever, som jo alle sammen har uniform på, og det glæder mig rigtig meget til at se, fordi det er ikke noget, man oplever hver dag i København. Romantisk? Dramatisk. Så står jeg foran Herlufsholm Kostskole. Det blæser rigtig meget, men hold nu op. Det ligner noget på Harry Potter. Jeg mener, at det er en kirke, det her. Og hold nu op, en kirke. Jeg ved ikke, jeg fandt ud af, at det er åbenbart en hel by, der hedder Herlufsholm. Det vidste jeg ikke før. Der var sådan en Herlufsholm Allé. Jeg troede bare, at de var privilegerede nok til at få en allé. Men man kan godt se, at det her, det er altså bare noget for sig. Det er noget for de royale. Nu skal vi længere ind og se på det. Nå, Joseline og Magnus. Ja. Hvordan har I det personligt med jeres uniformer? Det giver et sammenhold på en anden måde end på andre gymnasier, hvor de alle sammen har forskellige tøj på. Jeg har jo hørt, at i sovesalen, der har man åbne vinduer, når man skal sove. Ja. Er det så meget koldt? Det er sådan, så man kan få ekstra tæpper, og man tager meget tøj på om vinteren. Ja. Om sommeren er det meget rart, men om vinteren kan det blive virkelig, virkelig koldt. Ja. Så er det bare med sådan noget masser af tøj. Okay. Det er dejligt forfriskende. Er der så mange fordomme udefra, som I møder med i forhold til jeres uniformer? Utrolig mange. Der er virkelig mange, som kalder os alle mulige navne. Skorper. Okay. Det synes vi er kedelige. Føler I selv, der er en form for begrænsning i jeres uniformer, altså sådan ved at udtrykke jer selv? Altså vi skal have mørkeblå eller mørkegrå på, og altid have skjorte. Og ikke nogen sko med hvide såler. Ja, og der er også nogle 3.G, der havde nogle lange bukser på. Ja, 3.G'erne, de har lange hvide bukser eller hvide nederdel og slang. Altså, hvad sker der, hvis I dukker op uden uniformen? Eller uden... Så bliver vi sendt tilbage, og skal vi skifte, og det gør dagelever også. Så lad mig lige høre, var det jeres forældre eller jer selv, der bestemte, at I skulle til Herlufsholm? For mig var det mine forældre, som var, at jeg skulle have noget på det. Ja. Jeg må også sige, inden jeg begyndte at lære Herluf at kende, så var det også sådan lidt fordomsfuldt, og man har hørt alle sine venner hjemmefra, at det er Herluf, og de er rigtig hårde dernede og sådan noget. Men når man kommer, så var det overhovedet ikke så slemt. Ja, må vi besøge jeres klasse? Ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Så er de bøger på det her. Nu venter vi lige på, at folk sætter sig. Hej, velkommen til. Tak. I det her tilfælde kan stå som præpositionsled, fordi det er typevis. Ja, så hvad er det i forhold til tog? På et andet tidspunkt til sådan en sætning. Word, som igen er Hvad er din mening omkring studenternes former for uniformer? Hvad har du med uniformerne? Er det noget, du går ind for? Som udgangspunkt, ja. Og det er fordi, vi har med et klientel at gøre, som har mange penge at gøre. Ja. Så et af de problemer, som jeg kunne forudse, hvis uniformerne ikke var det, det var, at der ville simpelthen gå materialeræs i det. It's right before my eyes and I can take it if it's what I want to do. I am leaving and this is starting to feel like it's right before my eyes and I can taste it. It's my sweet beginning and I can tell just... Jeg vil gerne snakke om det.
Vi har lige byttet tøj. Jeg prøver nu en klassisk uniform om sommeren, tænker jeg. Eller, ja, det er om sommeren. Vi har, om vinteren så har vi typisk nylonstrømper på indenunder. Eller så har vi bare lange bukser på, som er enten blå eller grå. Den er lidt for kort til mig, tror jeg. Ja, de plejer at skulle gå sådan 10 cm over knæet. Og hvis de ikke gør det, så bliver man sendt hjem for skift. Nej, men du har taget mit tøj på. Ja, det har jeg. Det? Det er lidt anderledes i forhold til, hvad jeg plejer at gå i. Når vi kommer hjem i weekenderne, så har vi jo også vores normale tøj på. Jeg finder mig i hvert fald sådan meget classy. Sådan, nu skal jeg i skole, og nu går jeg i hvert fald på noget... Jeg får engelske vibes i hvert fald. Sådan meget... Ja. Meget classy. Vi har nu været på Herlufsholm, og det var noget af en oplevelse, synes jeg. Det var rigtig flot, og jeg fik ny indblik på, hvordan uniformen er for dem. Jeg synes stadig ikke selv omkring det der med, at folk bestemmer, hvad man skal på, og jeg prøver jo også selv den uniform, og jeg kunne ikke helt så godt selv lide den. Jeg synes, det var lidt mærkeligt. Men jeg har i hvert fald fået set nye ting, så jeg glæder mig til at komme hjem i hvert fald.